Det er så det nye fra JVC. De har haft stor succes med deres GYHD-serie, som bruges til forskellige formål, endda til CCU i forbindelse med studiet. Den nye version her, som vi har her, det hedder 200EB, er en videreudvikling af forgængeren, der hedder 200, men har fået så mange nye features, så den egentlig burde hedde 247 eller 237. En af de features, det er, at vi nu står over for et multiformatkamera. Med multiformatkamera, der mener jeg et kamera, der optager 27, 24p, 25p, 50p, 50i, 1080i og selvfølgelig DV-formaterne. Og den understøtter 30 frame, 60 frame, 50 osv. Og så har JVC så gjort det, at oven i hatten har de sænket prisen med 25%. Det vil sige, komplet kamera med linse, viewfinder, klar til start. Du skal bare lige købe dig og finde ud af, hvilket batterisæt du vil have. Cirka 30.000 kroner, som øjeren står i dag. JVC har også indgået et samarbejde med Sony, og i det samarbejde vil man bruge SXS-kortene til en af de recorder, man kan få en recorder til på kameraet. Den recorder kan så tages af og bruges direkte på redigeringen. Man har også en ganske almindelig afspillingsstyringsfunktion på den og display. Desforuden er der så kommet fra Focus Enhancement en ny multiformat recorder til en meget, meget lille enhed, som i modsætning til den gamle ikke fylder så meget, meget smartere. Og så har vi kommunikation til viewfinderen, så du ved, hvor meget tid du har tilbage, etc. etc. Som sagt understøtter den også multiformat, og det vil sige, at vi igen her kan optage på det format, man ellers. Den enhed koster cirka 10.000 kroner, og så er man dækket fuldt.